Skydeforening, hvad er det for noget? Hvad? Skydeforening, hvad er det for noget? Fuglekongen. Hvad er det for noget? Ja, det er spæt. Og den er ikke før klar, vi andre. Så jeg ser, at I er fra Strøby ud over venstre. Nej, bare have følge om mig. Ja, følge. Det er god til at bygge ikke nu. Jeg er blevet for køb. Jo. Nej. TV2 News. Ja. Er det sådan, så I kan veksle? Nej. Men hvad er komme til hundingen? Hvad? Hvordan vil du komme til hundingen? Hvordan vil du komme til hundingen? Kæft, det smager. Hvordan jeg kom til hunden? Ja. Jeg hedder på hunden, da. Jamen, jeg har taget dressinen. Det gjorde vi altid i gamle dage. Vi tager dressinen. Transit? Er du tysker? Hør nu her, kom han dæk, mand, så kommer vi, sidder og 19 mand på den. Kører vi bare derud af, du kan bare se den der orange... Det er så. Det var bare køre det der. Vi hoppede bare for andet. Det var bare... Hvad gjorde fiskene så? Ja, de lavede jo en ny havn. Kølugt, som køber. Ja, det er sgu ikke sjovt. Er du helt alene, eller hvad? Eller er du sammen med nogen? Jeg gider ikke høre på mig, men jeg har 16 siddende. Jeg tror, jeg ikke er så meget nu. Ja, gode venner. Fik også det fuldt. Uden dressin? Ja. Hvorfor spørg? Ja, altså, jeg er lige på nettet til 16.30, jeg er med 2 og nu kan du bare se. Nu går det galt. Hey, hvad skal du nu? Ja. Hvor bruger du? Hjortedyr. Og spræs. Det var helt væk. Ja. Der er sådan noget ølglas der. Ja, selvfølgelig. Nej, jeg er katolsk kirke. Katolsk? Ja. Jeg må ikke dræbe, før de andre slår over det. Ja. Eller er kristen også. Ja, det er svært. Prøv at høre, når jeg sidder foran dommeren, ikke, og siger, hey! Når jeg siger til dommeren, hey, han er jo så først der, så sidder du og griner af mig. Ja, det er også altid din skyld. Ja, bare fordi jeg sidder der for 28. gang, så er det ikke... Jamen, det er jo, hvad der kan ske. Det er livets gang i leden. Hvor siger du i Legoland? Ja, Billund. Nej, Legoland. Ja, det er også Billund. Ja, jo, der er familie over. Det er vores. Det er vores. Det er lejet ud derovre. Legoland? Ja, vi har sommerhus. Du gør Lego? Ja, hvis du ved det, så er det vel det. Drikker du meget te for tiden? Ja, kat. Som kaffe? Nej, det er ikke så meget. Jeg er mere til... Har du jumperbyr på? Ja. Har du jumperbyr på? Nej, hvorfor? Har du hest? Nej, det er noget, der ikke er. Sådan så... Nå nej, I går ikke ned i...
måned. Jeg kan jo tænke på, om jeg tror, vi gik ned til 19 der, og så lige store tungekøs i en kort øjeblik, for at ryge noget her. Nej, det er ikke så meget også. Nej, det sagde jeg ikke noget for. Ja, så damer du. Jeg har kun 17 muslimer derinde der, og så har jeg sagt. Så har vi for langt derinde. Så ambulant. Ja, ja. Nå, ellers er det selvfølgelig. Det er godt at se. Spiller du poker? Jo, det er sådan, at man måtte nu. Ja, det er på mit. Er der mange penge? Jeg mangler nogle penge. Hvad er penge med de her penge? Penge, ja. Har du ikke penge? Nej, en 50, altså, det er jo... Er der også? Jeg har ikke heller hand. Vel mig også imellem. Der var I mange af hunde. Men jo, tak. Det var nok. Nå, jeg snakker om det. Nå, okay. Ja. You win. Vi ses, jeg kører ses nummer 1. Nej, det er jo selv for ham. Hey, kan du fikse det? Hvad har du? Skylder mig en fedt. Okay. Du er klar til poker? Ja, spiller vi poker. Ja, så spiller vi poker. See win. Har du fundet med? Klip. Det deler det bare ved min kammer. Ja. Hey. Det er man heller. Rejser du til? Simon Krav, hvem der taler med? Hvad var det ikke? De her Jens, du ved? Nej, der er ikke Kim, mand. Var det Kim? Simon Krav, hvem der? Jeg skal over til Renbæk og besøge en kammerat, der sidder i spillet derovre. Så Renbæk? Ja. Hvad var det, du sagde? Altså, jeg besøger mine kammerater, når de sidder inde. Ja, jeg forstår sådan det. Så der er ikke en julen. Jeg ved da godt, jeg er det lige. Uanset. Ej, hvad er det døden? Det hedder en kopiven, jeg kan ikke huske, det er... Gør det her. Jeg er ikke jeres skud. Det er venner bare, fordi vi har holdt talt sammen. Ja, kan I komme afsted, mand? Ja, selvfølgelig. Du må have det. Ja, ja. Han var helt væk. Du fik 100 kroner. Kom, jeg tager min telefon.